Der kører startvognen væk. Starten er gået. Hvem skal sætte sig på teten her? Udefra kommer René Kjær susende fremad med nummer 6 Inferno, men galopperer. Desværre galop for Magnus Ladegaard 6 Inferno, hvor René Kjær skød fremad mod fronten muligvis. I'm All In sidder ved kanten for Ben Svendsen. Inde i ryggen på den har vi 8 Julius. På vej frem overtager favoritten spidsen, så Ben Svendsen kan beredvilligt slippe denne. Det betyder, at 7 Icebreaker fra Jeppe Juhls kvarter med Knud Mønster blev udvendig der med 5 Jefferson i ryg. Men Joy Me, den store favorit, den sætter. Nu kommer Icebreaker. Så skal der ske noget i det her løb, hvor Icebreaker køres fremad mod Joy Me. Ben Svendsen forsøger at svare vinderhullet op inden bagved der, hvor 7 Icebreaker blev udvendigt. Der sad også nummer 3, It's Got To Be Perfect. Men der var ikke det helt vilde fart, jeg havde omkring 16-8 de første 5. I fronten sidder 2 Joy Me inden bagved nummer 1, I'm All In. Udvendigt går 7 Icebreaker inden bagved, sidder nummer 8, Julius. Anden par udvendigt til 3, It's Got To Be Perfect. Tredje par udvendigt 5, Jefferson. Indvendigt 10, Ingmar Banker. Udvendigt nummer 9, Shuang. Så går det ned forbi publikum. Skal vi se, om vi er med dernede. Der er 18 fart de første 1000 på 2 Joy Me. Joy Me styrer som favoritten foran. Har 7 Icebreaker siddende udvendigt. Indvendigt 1 I'm All In. 8 Julius i ryg på program nummer 1. 3 It's Got To Be Perfect. Anden par. Tredje par. 5 Jefferson. Ni Shuang sidder der sammen med indvendigt 10 Ingmar Banker. Slutter feltet. Gør 4 Impressive Hancock. Nu er de godt ude på den sidste omgang. 1000 meter hjem til målstregen. Fortsat favoritten Joy Me i front. I'm All In. Program nummer 1 sidder i ryggen. Kline der. Knud Mønster kører fremad med 7 Icebreaker. Icebreaker sætter mere fart på nu i anden spor. Nu skal der tempo på ned ad stadion langsiden. Og han trykker op Mønster nu. 7 Icebreaker helt frem og klemme på nummer 2 Joy Me. Den arbejder vældig godt i anden spor. Nummer 7 Icebreaker. Inden bagved nummer 1. I'm All In. Der sidder også 8 Julius med udvendige 3. It's Got To Be Perfect. Jefferson ved at komme op i bedre fart. Også for Stenhjul. Men foran 2 Joy Me under pres for nummer 7. Icebreaker. Icebreaker helt frem til 2 Joy Me. Fortsat noget i behold, kan man tydeligt se på Jeppe Rask på 2 Joy Me. Nu skal vi ind på lige bane. 2 heste foran. Joy Me og Icebreaker. Tag imod dem her, mine damer og herrer. Lad os få en duel op mod mål. Indvendig 2 Joy Me. Udvendig Jeppe Juhl 7 Icebreaker. Icebreaker er gået frem. Joy Me giver sig aldrig. Det er Jeppe Juhl, det er Knud Mønster. I skøn forening. Navnet er Icebreaker.